har fået mig denne lille aftenrøde natlyslampe, som er helt uden blåt og grønt lys, så den forstyrrer ikke din søvn, hvis du bruger den om aftenen eller om natten. Den er smart, hvis du for eksempel har et barn, der ikke kan lide at falde i søvn i mørke, eller hvis du skal ud og tisse om natten, og du ikke vil vække dig selv og familien og lige har brug for lidt lys, så du ikke falder over tingene i mørket. Jeg prøver lige at pakke den ud. Der er en lille strop og en lille ledning, så du kan sætte den i mobilopladeren og lade den op igen. Og så har vi selve lampen her. Sætter du kontakten på on, er lampen tændt hele tiden. På off slukker den helt, eller du kan sætte den på auto. Når den er på auto, er der en bevægelsessensor, der tænder lampen, når du går forbi. Jeg kan ikke vise det lige nu, for den tænder kun, hvis det er mørkt. Men jeg vender tilbage senere, når det er blevet mørkt. Udover at den er bevægelsesaktiveret og har søvnvenligt lys, har den også genopladeligt batteri, flimmerfrit lys og lav EMF. Der er en magnet på bagsiden af lampen og en lille selvklæbende metalplade, som du kan hænge, hvor du vil. Og så kan du nemt tage den af og på, hvis du vil bruge den forskellige steder. Nå, men jeg vender tilbage i aften. Nu er jeg stået op, og det er nat. Det var heldigt. Der tændte den af sig selv. Så går der lidt tid, så slukker den igen af sig selv.